Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. Ja, god aften. Jeg hedder Jens Peter Bunde, og i de næste 45 minutter kan du spørge mig om alt mellem himmel og jord, især hvis der er noget at gøre med jord. For det er jeg har forstand på. Jeg er eu -nord. Jeg har ikke lavet andet end det hele mit, mit voksne liv. Jeg var i Europaparlamentet fra 1979. Det var dengang, vi fik de første direkte valg. Og så indtil 2008. Og de sidste 10 år har jeg så skrevet bøger. Jeg har lige lavet en debatbog med professor Uffe Østergaard med 10 gode forslag til, hvordan man kan redde EU. Han er stærkt tilhænger, og jeg var kritiker. Og vi har så sat os sammen og blevet enige og så har jeg lavet en lærebog, som kommer om en uge eller to, som hedder Find ud af EU, om globalisering og folkestyre i Danmark og EU. Den er på 422 sider, 50 kapitler, og meget velegnet til undervisning, voksenundervisning, gymnasier. Og så er jeg i gang med en tredje bog, som kommer til at hedde EU-parlamentet, er også dansk, og det er sådan en introduktion, en indføring til de valg til Europaparlamentet, som vi skal have den 26. maj næste år. Spørg bare. Kirsten spørger, er EU stadig vigtigt? Ja, EU er vigtigt, for EU vedtager alle de lov, der gælder for vores økonomi. Der er meget lidt tilbage at styre for medlemslandene. I den bog, jeg udgiver nu, er der en optælling af alle de lov og regler, vi har fra EU, og vi er oppe på over 155.000 love, regler, standarder og domme. Det er altså tekster, som borgerne i Danmark skal rette sig efter, men det er også tekster, som borgerne i England og alle andre lande i EU skal rette sig efter. Og når England kommer ud af EU, måske, så skal de formentlig også rette sig efter de fleste af de regler. EU sætter, eller bestemmer reglernes indhold, også for Norge, for nabolandene, og for helt til Kina, når det drejer sig om varestandarder for de varer, der går ind i EU. Så EU er utrolig vigtigt. Men EU har også nogle kriser. Det er det nogle andre, der måske vil spørge om. Hvordan vil Danmark se ud uden EU? Ja, så er det jo frit slag. Så kunne man have alle vidunderlige modeller for et selvstændigt Danmark. Men den virkelighed findes ikke som en valgmulighed i dag, fordi EU har bredt sig over alle øh, bredder og alle kanter. EU vedtager regler for de 28 lande, der er med i EU, men EU vedtager faktisk også regler om det indre marked, som gælder i Norge. Det er sådan i dag, at øh, hvis der er et kommunalbestyrelsesmøde i Norge i en eller anden kommune, så er halvdelen af punkterne på dagsordenen sager, der kommer fra EU. Hvordan er det så i Danmark? Ja, der er også halvdelen af sagerne, der, der kommer fra EU på en uh, dagsorden. Så indblandingen i sådan de økonomiske sager er faktisk den samme, hvor enten du er med i EU, som vi er, eller som Norge er uden for EU. Men hvad så det, Norge er uden for? Ja, de er uden for beslutningsprocessen. De er ikke med uh, som fulde medlemmer i EU's beslutningsstruktur altså de har ikke nogen medlemmer af Europaparlamentet. Der har Danmark 13, hvis br britterne går ud. 14. Uh, til den tid 705 medlemmer. Norge har ingen. De har ikke nogen. Norge har ikke nogen medlem af kommissionen. Danmark har et medlem af kommissionen. Uh, Norge har ikke nogen medlemmer af domstolen. Danmark har to dommer i domstolen. Uh, Danmark deltager i 275 arbejdsgrupper i ministerrådet hvor den danske repræsentant er med til at fastsætte reglerne. Danskerne sender repræsentanter til 3.000 arbejdsgrupper i kommissionen i Bruxelles, og er der med til at, at få indflydelse på, hvordan reglerne kommer til at se ud. Norge er med i 300-400 af de arbejdsgrupper, så det er en meget beskeden indflydelse, Norge har. Men så modtager de per e-mail de lov, der skal gælde, også i Norge. Og det ser ikke så smukt ud for et demokrati at skulle have sine regler udefra. Efter min mening er der kun én. Hvis man ikke er tilfreds med det EU, vi har, så er vi nødt til at lave et bedre EU. Vi er nødt nød til at gøre EU mere borgernært og nødt til at gøre EU mindre byråkratisk. De skal bestemme meget mindre over småting, og så måske udføre arbejdet meget bedre for de gode ting, for de store sager. Jeg spørger Peter, hvorfor stoppede du EU? Ja, jeg har jo ikke stoppet med at arbejde med EU. Jeg har arbejdet med EU hver dag siden en gang i 1971. Og jeg stoppede i Europaparlamentet, da jeg har været der i 29 år. 29 år er meget lang tid. Og man bliver, jeg vil ikke sige, at man bliver træt, men man bliver usund. Altså, man får et liv, som ikke er, er rigtig sundt. Man får ikke den motion, man har brug for. Og helbred kan ikke holde til det på sigt. Hvis jeg fortsat dernede, tror jeg, at jeg fandt død om fra talerstolen. Det er måske ikke den dummeste måde at dø på. Men jeg valgte i hvert fald at trække mig frivilligt. Og så inden folk spurgte, hvorfor trækker jeg den mand sig dog ikke, så trækker jeg mig, inden de stillede det spørgsmål. Det var min ungdomsdrøm. Det, som Lappen spørger om, vi en fælles skandinavisk union ikke kunne blive stærk, jeg var meget stærk tilhænger af det nordiske samarbejde, inden vi kom i, i, i EU i 1972. Jeg synes, vi får rotte, øh, Norden, da vi meldte os ind som det eneste nordiske land. Og jeg vil dengang tilbage til Norden og være med i en nordisk union. Det var min drøm dengang. Men i dag er de nordiske lande jo enten medlemmer af EU, det er Sverige, Finland og Danmark. Og ellers er de uden for EU, men med i EU's marked i, uh, i uh, det, man kalder EØS, Og det er så Island. Og Island, der er med der sammen med, med Lichtenstein. Og Schweiz. Schweiz er ikke helt med i EØS, men de har bilaterale, bilaterale aftaler, det vil sige tosidige aftaler med EU, som gør, at det praksis også skal efterleve de fleste indre markedsregler fra EU. Så jeg har også jeg har en drøm stadigvæk om, at vi kunne samarbejde meget tættere i, mellem de nordiske lande, at vi kunne forberede møderne i EU i et fællesskab, at danske embedsmænd kunne sidde sammen med andre nordiske embedsmænd og dele sagerne imellem sig. Der er så mange sager i EU, at det ikke kan klare sig af et enkelt lille land fra Norden, men er nødt til at lægge kræfterne sammen, og det sker desværre ikke. Der er ikke noget ordentligt samarbejde mellem de nordiske lande i EU. Tyskland og Frankrig har et meget tæt samarbejde. Det har vi ikke, og det er dumt, at vi ikke bruger uh, de fælles nordiske uh, træk, de fælles nordiske ligheder, de fælles nordiske styrker til at lave en fælles nordisk optræden. Og hvorfor ikke at tage de baltiske lande med uh, i uh, samarbejdet, sådan at vi kan påvirke noget stærkere i EU, end vi gør i dag. Så spørger Jan, hvad tjener en MEP, en MEP tjener 8.000 euro, det er sådan små 60.000 kroner om øh, måneden. Og de penge udbetales i dag øh, fra EU-kassen med en meget beskeden skat. Men da reglerne blev indført, øh, der besluttede den danske stat, at staten i Danmark vil lave en ekstra beskatning af medlemmerne af Europaparlamentet. Og det blev godkendt øh, dengang i 2007, da jeg var med til at lave de nye regler, sådan så et dansk medlem af Europaparlamentet betaler nøjagtigt det samme i skat, som hvis han fik sin løn fra den danske stat. Da jeg var medlem, der fik vi lønnen fra den danske stat, og det var nøjagtigt ligesom folketingsmedlemmer. Nu får de noget mere, men skal så også aflevere skat til den danske stat af beløbet. Og når de går på pension, så får de en, en meget pæn pension som de også skal betale skat af til den danske stat. Så lønnen løn i forhold til arbejde synes jeg egentlig ikke, at lønnen er urimelig øh, høj. Jeg har aldrig støttet lønstigningerne dernede, men sammenlignet med alle mulige andre jobs, så synes jeg egentlig, at det er okay, hvad et medlem af europaparlamentet henter. Det, jeg dem ikke kan lide, det er, at der ved siden af lønnen, så er der nogle frontingåder, som de ikke skal redegøre for. Der er for eksempel en en øh, godtgørelse for kontorholdsudgifter. Man kalder dem for blyantspenge. penge. Øh, man bruger dem nok ikke til blyrende, for det de er gratis til rådighed. Alle kontormaterialer er gratis til rådighed. Hvad bruger dem, man dem så til? Ja, det er en ekstra månedsløn, som mange medlemmer bare stikker ned i deres egen lomme. Og EU vil ikke gennemføre øh, en bilagspligt øh, for, for, de penge, der har vi foreslået igen talrige år. Kampen foregår stadigvæk. Og flertallet i parlamentet har besluttet, at de gerne vil have en ordning, hvor der skal afregnes med billag, men ledelsen af parlamentet har besluttet, at det vil de alligevel ikke. Så her i aften, mens folk kan spørge mig, der er det stadigvæk sådan, at der er en ekstra månedsløn på 627.000 om måneden til kontorholdsudgifter, som der ikke skal afregnes for. Så det er i princippet den ekstra løn. Men så kan medlemmerne jo beslutte selv og afregne. De kan jo lægge billeder ud på internettet, og det vil jeg anbefale dem alle at gøre, for ellers så risikerer man, at hele valget til Europaparlamentet næste år kommer til at ende i slagsmål om blyanspenge og andre mindre væsentlige spørgsmål. Ja. Lars spørger så, bliver Serbien, Serbien, Albanien og Bosnien nogensinde medlemmer af EU? Ja, det tror jeg. Men det var mange år. Altså planen nu er, at Albanien og Montenegro, de kan komme med i 2026. Der kan man i hvert fald starte forhandlinger. Op efter næste valg til Europaparlamentet i 2024, så kommer kommissionen til i 25. så kan man starte forhandlingerne i 2026. Det er planen nu. Men om det så ender med medlemskab, det afgøres jo af de regeringer, der sidder til den tid. Og hvad er det for nogle regeringer? Det ved vi jo ikke, for der kan være både et og to valg inden. Men vi ved, at beslutningen i EU skal tages enstemmigt. Altså man kan ikke nok lukke nye medlemslande ind i EU, uden at alle lande er enige om det. Det er reglen for nye landes medlemmer. medlemskab. Så derfor er jeg ikke så sikker på, at det går lige så hurtigt, som uh, nogen drømmer om. Så har plads til et nyt spørgsmål. Lappen spørger, hvad er alternativet til EU? Ja, alternativt til EU er efter min mening et bedre EU. Jeg har været EU-modstander i, i talrige år, og jeg er stadigvæk meget kritisk over for den måde, EU fungerer på. Uh, der er ikke åbenhed omkring lovgivningsprocessen. Jeg har ikke den åbenhed, som der bør være. Og der er alt for mange uh, ting, som EU beskæftiger sig med, som uh, ingen kan, kan følge med i. Jeg er meget kritisk over for EU's måde at virke på. Men vi har meldt os ud af EU, bliver vi jo ikke fri af EU's indblanding. Det er jo de samme regler, der kommer til at gælde. Det, vi bliver fri af, det er, det er indflydelsen på de regler. Så derfor ser jeg ikke noget alternativ til EU-medlemskab til EU for Danmark. Jeg vil dermed arbejde for, vil arbejde for, at EU bliver meget mere fleksibel, sådan som man kan være i EU, i EU, uden at skulle deltage i alt, at man kan have, om man så man et EU i, i to divisioner. En uh, første division, som laver en politisk union, det er det, Frankrig og Tyskland uh, meget gerne vil, faktisk en statsdannelse, og så kan dem, der ikke har lyst til at være med i en fælles stat med Frankrig og Tyskland, ja, de kan så deltage i et fælles handelssamarbejde, og praktisk lovgivning, miljø, arbejdsmiljø, og sikkerhed, og, og sådan alle de lov, der er nødt til at være, på et øh, fælles marked. Det kan alle de andre lande være med i, uden at forpligte sig på at være med i, i en ny statsdannelse. Det er min drøm, at øh, det ender med at blive så fleksibelt, at jo, øh, vi får, så vil alle folk i Europa kunne finde sig godt til tilpas, og så behøver britterne ikke at melde sig ud, som de er i gang med nu. En meget trist proces. Så spørger Johnny: Vil EU ende med, at øh, uk særbehandling at de får en UK-særbehandling ved, ved Brexit. Det er et meget svært spørgsmål at spørge på i dag, Johnny. Fordi uh, Theresa May er premierminister i Storbritannien, og har fremlagt en ønskepakke til, hvordan hun gerne vil have EU-tilknytningen til at se ud, efter at Storbritannien har meldt sig ud. Men der er lige den vanskelighed med hendes pakke at den ikke støttes af flertallet i underhuset, at den ikke støttes af flertallet i overhuset, at den ikke støttes af flertallet i det skotske parlament, at den ikke støttes af flertallet i det valisiske parlament, og at den næppe heller støttes af flertallet i det nordjerske parlament. Så det, hun prøver at forhandle sig til i, uh, i uh, Bruxelles, det er noget, som britterne ikke synes er en god idé, dem, der er medlem af... At de britiske parlamenter, synes jeg er en god idé. Så det, hun kommer hjem med, vil blive forkastet. Det er det ene problem. Det andet problem er, at øh, Barnier, øh, ham som er forhandler for EU i forhold til Storbritannien, jeg kender ham meget godt fra EU-samarbejdet, jeg har siddet med ham i forfatningskonventet i et par år, til 100 møder, og, og kender ham rigtig godt. Han er en dygtig politiker, men han er også fransk, og han kan ikke lide, at briterne får en ordning, som er for god, sådan så andre lande kunne få lyst til at få en tilsvarende ordning. Så han siger nej til det, som, som uh, fru May har bedt om. Og derfor ender forhandlingerne om britisk udmeldelse i en krise. Og hvad der så kommer ud af den krise, det er ikke godt at vide. Jeg kender en, der måske ved det, og det er fra Merkel, den tyske kansler. Men hun er også blevet svag, så det er ikke engang sikkert, at hun er i stand til at bestemme, hvad der skal komme ud af af de forhandlinger, der er i gang nu. Men der er en dato, som ligger fast, og det er den 29. marts øh, næste år, kl. 23. britisk tid, kl. 24. dansk tid, der falder hammeren. Der er Storbritannien ude af EU, med mindre der er lavet en aftale om, at de bliver af EU, for eksempel i en overgangsordning. Og man har jo forhandlet den overgangsordning, som man i og for sig er enige om, men øh, den overgangsordning falder, falder bort, hvis ikke man bliver enige om om de videre perspektiver for samarbejdet, og det slås man om øh, nu. Det er ikke så enkelt. Og hvad er det, der gør det svært? Ja, det er, at man i Nordirland jo har en øh, britisk orienteret befolkning med et stort katolsk mindretal, som egentlig heller vil være med i en anden stat i Irland. Og man har med, med beddags freden, der har man øh, sikret sig, at der ikke er grænsekontrol mellem Nordjylland og Republiken i Irland. Jeg har været over og lavet billeder til min skolebog. Der er ikke andet en kritstreg. Det er grænsen mellem Nordjylland og Sy Sydirland. Sydjylland. Og hvis man får Storbritannien ud af EU, og I Irland bliver af EU, jo, så må det jo nødvendigvis komme en grænse. Fordi der er jo 12 på alle varer i EU. Og hvis man skal føre ting over grænsen, så skal der være nogen, der opkræver tollen, og det findes der ikke nogen hokus-pokus-løsninger på. Det er det, det er egentlig svære problem i, i de forhandlinger, der foregår nu, og jeg, jeg kender ikke nogen løsninger. Den løsning, der er mulig, det er at flytte grænsen over til det irske hav, sådan så der mellem hele Irland og Storbritannien er en grænse, men det kan den britiske regering og flertallet i Westminster ikke acceptere, og så har jeg svært ved at se, at der skulle være nogen løsning på det problem. De andre problemer kunne man måske løse. Så spørger Johnny, hvad er din holdning til cannabis i EU? Min holdning til cannabis er, at det er noget gift, som man ikke skal udbrede, men da det anvendes mange steder, så bør man få det under kontrol. For det cannabis, det er det, der der for banderne til at blive store overskudsforretninger. Det er det, der får mafianen til at blomstre. Cannabishandlen af det, der holder kriminaliteten i gang. Så min personlige holdning, det er, at cannabis skal legaliseres på den måde, at man kan få det efter recept på et apotek. Så er det staten, der scorer profitten uh, i stedet for, at det er kriminelle bander, og i stedet for at unge mennesker bliver trukket ind og får, får så en blidere omgang cannabis, men ender med at få måske nogle piller, uh, der ikke er kontrolleret. Hvis man får statslig kontrol med med narkotika, så bliver det et renere marked, og profitten bliver trukket ud af det marked. Det tror jeg er den eneste mulige løsning. Det er ikke fordi, jeg af den, men jeg tror ikke på, at der er andre uh, løsninger. Så, så spørger Daniel, tror du, at EU skaber en afhængighed blandt uh, medlemslandene? Ja, det tør antydes. Altså, vi har 155.000 regler i fællesskab, og derudover har vi så hver for sig <coughs> forskellige nationale regler, men langt det overvejende flertal af regler, de kommer i dag fra EU. Så vi har i dag en reelt stat for langt de fleste lovs vedkommende. Men de vedtages ikke demokratisk. Altså i grundloven står der, at den hver dansk lov skal behandles tre gange i åbne forhandlinger i Folketinget. Sådan foregår det ikke med EU-loven de vedtages på lukkede møder, hvor der sidder en repræsentant fra kommissionen, og en fra ministerrådet, og en eller flere fra parlamentet, og så forhandler de bag lukkede døre, og så kommer den lov ud af det. <coughs> Undskyld. Det er ikke en måde at vedtage lov på. <coughs> Jeg foretrækker, at man får en, en åben og demokratisk vedtagelse af de lov, som binder os sammen som borgere i EU. Der er mange nyttige regler. Hvis du er studerende, så er det der meget praktisk, at du kan tage tre års dansk uddannelse med, og så kan du gøre den færdig i Milano eller, eller omvendt. Der er mange praktiske regler for varer, der går over landegrænserne, standarderne, de fælles standarder. I stedet for de 77.000 fælles standarder, vi har i dag, det lyder voldsomt. Men alternativt, det kunne være 77 gange 28, af forskellige, 77.000 gange 28 forskellige, hvis hvert land havde sin egen standard for jordbærstørrelse. Uh, der synes jeg, at EU regerer for meget. Ikke fordi der måske er for mange standarder, men fordi de er for emsige med, og vil have alle regler til at gælde ensartet overalt. Det er kommissionen og domstolen, der har den opgave og har den uh, har påtaget sig den rolle og gøre alt ens. Det er ligesom deres mantra, at alle regler skal være ens. Men hvorfor skal vi have fælles regler for jordbærstørrelse i Finland, hvor det er meget svært at få jordbær til at vokse, og så i Belgien, hvor de vokser så det kunstigt store? Altså, hvorfor kan man ikke overlade til medlemslandene at bestemme, hvilke jordbær, der skal sælges på et dansk marked og et belgisk marked? Så kan man have fælles regler for salg af jordbær over landegrænserne. Det er jeg stærkt tilhænger af, at der har man fælles regler, som en grosser i Danmark sætter i kraft, når han køber jordbær i Belgien eller et andet sted. Så er det en handel mellem to grosserere, som afgør, om den lov gælder eller ej. Men i dag er langt de fleste EU-regler obligatoriske på den måde, at de gælder overalt og i den samme udformning. Og det er det, er det der gør, at EU ligger for had mange steder i EU. Det er en god også til, at der kom en fælles regel til en regel om agurkers krumning, som Danske har var med til at få medtaget i ja, EU. Den har været med til at gøre meget grin med, men den er faktisk meget praktisk til international agrohandel. Hvis man har krumme agurker, alt for krumme agurker, så er de svære at tælle uh, i kasserne. Hvorimod, hvis man har nogle, nogle lige agurker, så er de lettere at til i kasserne. Det er et praktisk formål for en grosserer, i Danmark, der sælger agurker, den grosserer i et andet land. De kan så overholde de regler, men når jeg er på grøntorvet, så vil jeg altså selv bestemme, om min agurk skal være lige eller den skal være krum, Og sådan er det heldigvis også i dag for agurker. Der, der er det i dag sådan, at det er frit slag på og at sælge og agurker, hvorimod jordbær under den størrelse, der gælder i forordningen for jordbær, det er ikke lovligt at sælge sådan nogle jordbær på grøntorvet i Danmark. Dem kan man kun sælge til marmeladeproduktion. Så EU bestemmer, blander sig i alt for mange detaljer. Og nogle af detaljerne, der skal de blande sig i noget af det, men de skal ikke gøre dem til obligatoriske for hele EU. Det er mit frie årsyn på, hvordan EU burde være indrettet. Så spørger Morten, fortsætter Margrethe Vestager som EU-kommissær, efter valget. Det spørgsmål skulle du egentlig stille til Margrethe, du kan det i morgen, der er hun i Danmark igen. Margrethe Vester, jeg vil frygtelig gerne være medlem af den næste kommission, gerne som konkurrencekommissær, det er det job, hun har i dag, og det er hun efter min mening udført fremragende. Det er hende, der prøver at få Apple, verdens rigeste selskab, til at betale skat. De har betalt, i et år har de betalt 0,005 procent i skat. Det er altså verdens rigeste eller mest værdifulde selskab. 0,005 procent i skat. De skal selvfølgelig til troet og betale ligesom alle andre i de forskellige EU-lande og for den sags skyld i den øvrige verden. Altså multinationale selskaber skal ikke have sådan nogle særlige rabatter, som de får i dag her i EU. De skal afskaffes. Og der har vi brug for en dygtig dansk kommissær til at tage den post. Men Margrethe er også kandidat til at blive formand for kommissionen. Hun har ikke erklæret sig selv. Det gør man ikke i de kredse. Det er for at fungere på vandrørene, og der tilkendegiver man, at, at hvis uh, den franske præsident Macron gerne vil have mig som formand, jamen så stiller jeg mig ikke i vejen for det. Jeg vil gerne være formand for kommissionen. Hun er egnet til det. Men hun kommer fra en lille gruppe i Europaparlamentet. Hun er med i den gruppe, der hedder ALDE, den liberale gruppe i Europaparlamentet. Og det er kun den fjerde største gruppe i EU-parlamentet i dag. Og man har lavet sidste gang i 2014, når man har lavet en ny procedure for valg af kommissionsformand. Parlamentet har sørget for, at de forskellige europæiske partier, altså i EU er der sådan, at der findes fælles europæiske politiske partier, som Omfatter de nationale partier, altså Liberale fra Danmark, Radikale og Venstre, de er med i ALDE, og så er Socialdemokraterne med i det socialistiske EU-parti. Konservative og Kristendemokrater i Danmark er med i IPP, som er den kristendemokratiske gruppe i Europaparlamentet, og i deres parti, som også omfatter de samme partier. Og de partier, de europæiske partier, de vil ved valget næste år gøre det samme, som de gjorde i 2014. De vil fremsætte forslag til, hvem fra vores rækker skal være formand for kommissionen øh, næste gang. Og der vil kristendemokraterne sige, at det skal være Manfred Weber, 46 år, øh, formand for kristendemokratgruppen i Europaparlamentet, næstformand i CSU, altså Søsterpartiet til Merkels CDU, og Merkel har lige godkendt, at han skal være den tyske kandidat ved formandsvalget. Så han bliver så kandidat for, for alle de kristendemokratiske partier, for de danske konservative, for de danske kristendemokrater. Der bliver han deres kandidat. Hvis det er ham, de vælger, det sker formelt på en kongres i Finland den 8. november. Og der er andre kandidater, der er for eksempel Alexander Stubb, den tidligere statsminister i, i Finland for de konservative i Finland han er i dag næstformand i, i, i investeringsbanken den europæiske investeringsbanken og jeg holder jul og nytår med ham en gang imellem ned på klub La Santa han er øvrigt sportsmand og han han skriver han lægger meget ud om sin deltagelse i sport i Olympiade, og, og han er triathlonmand. han kan det hele og han kan altså også politik, og han vil gerne være formand for Europaparlamentet, og vil efter min mening være en, være en fremragende uh, formand. Men han er meget federalistisk indstillet, meget idealistisk i af, at EU skal beskæftige sig med for meget, og der kommer han til at støde ind i et, et problem. Så er det socialisterne, de har ikke sat navn på deres kandidat endnu, men de kommer også med et forslag til kandidat. En af dem, man snakker om, det er Moscovici, som er... Finansminister i kommissionen i dag, han har ansvaret for, for økonomien. Han er fransk socialist, men fransk der står ikke til at bestemme, hvem der skal være kommissær fra Frankrig næste gang. Så hvis ikke de kan få øh, Macros parti, som har det store flertal i, i nationalforsamlingen, til at se god for ham, så er han ud af spillet. Altså det er jo sådan et, et samspil mellem, at de nationale partier skal at nationale regeringer skal indstille en kandidat øh, til jobbet, og så skal den pågældende vælges. Ikke ved et direkte valg, hvor man vælger ham, der skal være formand for kommissionen, men ved et indirekte valg, ved at vi stemmer på et dansk parti, og andre stemmer på et tysk parti og et engelsk parti, hvis de skulle stemme en gang til. Og det, der så bliver det samlede valgresultat, det er så, at kristendemokraterne bliver størst, og så kan de lave en alliance, som øh, har flertallet af, af stemmerne i Europaparlamentet. Og hvis de kan samle flertal i Europaparlamentet, så udpeger de, hvem der skal være formand for kommissionen. Det er sådan en brik, der skal falde på plads. Så er der nogle andre brikker. Den ene det er formanden for det europæiske råd, altså det er det organ, hvor statsministerne mødes til topmøder i, i princippet nogle gange om året men i praksis mange gange om, om året. De mødes hver gang, der er krise, og der er der meget tæt i, i EU. Og, og de statsminister, øh, de skal så indstille, hvem der skal være formand for kandidaten, hvem der skal være formand for kommissionen efter, efter traktatens regler, eller dem, der indstiller. Men i 2014 skete der altså det, jeg kalder et demokratisk kup i min skolebog, ved at parlamentet satte sig på den funktion. Og det, har, og det har parlamentet gjort meget grundigt, så grundigt, at uh, Martin Schulz, ham der blev leder af SPD, uh, en kort overgang til kanslervalget, hvor han så tabte slaget. Uh, han ringede faktisk hver morgen kl. 8, det formanden for kommissionen, som er Jacques-Claude Juncker, uh, som jeg har kendt siden han var 25 år, og jeg skal nok møde ham igen på onsdag, kunne jeg forestille mig at min kys her. Og der, det er han jo meget berømt for, at give kys til højre og Venstre. Uh, han blev valgt sidste gang i den procedure. Merkel var egentlig imod ham, men da valget var, var udskrevet, og det resultatet forelå, så var det 26 af de 28 lande, der accepterede det demokratiske kup, som gjorde, at det var Europaparlamentet, der bestemte, hvem der skulle være formand. Og det vil formentlig ske næste gang igen. Der er så rygter om, at, at uh, det kan godt være, at statsministerne vil sætte sig sammen og finde en anden kandidat af den, der kommer til at udgå af valgene. Fordi det der er vanskeligheden i den procedure er jo, at uh, du skal erklære dig som kandidat for at stille op som formandskandidat til kommissionen. Men der er jo ingen eksisterende statsminister, der vil stille sig op som kandidat, medmindre han eller hun er indstillet på at trække sig. For hvis man først er kandidat til det job, så er man jo færdig i sit eget land. Så er spillet om, hvem der skal afløse i fuld gang, og så har pågældende ikke nogen chance for at, at komme tilbage. Så derfor erklærer man sig ikke som kandidat, hvis man er statsminister og har lyst til at fortsætte med det. Man erklærer sig kun som kandidat, når man er en færdig mand i sin hjemlige politik. Og det er jo svagheden ved det system, som man kalder spitsenkandidatproceduren, for fordi det var nogle tyskere, der, der opfandt den. Uh, svagheden er, at, at de dygtigste, lad os sige, at vi vil have Merkel, så vil hun jo ikke stille op så længe hun kan være kansler i Tyskland. Hun var først stille op den dag, hun ikke længere kan være kansler i Tyskland. Og det var det, der skete nøjagtigt med Juncker. Han har været 18 år statsminister i Luxembourg, og da han ikke længere kunne blive genvalgt som statsminister, så kunne han blive kandidat til at være formand for kommissionen. Altså princippet er ligesom, hvis ikke man kan vælges længere derhjemme, så kan man vælges i EU. Og det er ikke noget godt valgsystem. Man skulle hellere man skulle hellere have et valgsystem, der bygger på, at det er de bedste folk, som man er med til at sende til EU. Dem, man helst vil have, og ikke dem, man helst vil være fri for. Det er et meget dårligt system, vi har fået udviklet. Så spørger Mikkel, hvad ser EU frem til at gøre de næste 10-20 år? Ja, der ligger en hel række planer for fremtiden. Du kan gå ind på ministerrådets hjemmeside, det europæiske råds hjemmeside, og der kan du søge efter noget, der hedder Leaders Agenda. Uh, leaders Agenda. Uh, det er statsministerens dagsorden for, for, fremtiden. Og der ligger der en hel række forslag til, hvad de skal beskæftige sig med. De har besluttet, at der skal være 13 særlige topmøder. De er igen en del af dem, hvor de beskæftiger sig med et område ad gangen. Så tager de hele grænseproblematikken. Der har de holdt med, der har de så besluttet, at det skal laves et fælles ydre Grænsekorps på forløbet 10.000 fælles EU-soldater øh, eller politibetjente grænsebetjente, til at kontrollere de fælles ydre grænser. Og man vil have et, øh, et fælles flygtninge- og asylsystem, sådan så, så man søger et sted i EU for at få flygtningestatus, og så bliver man så fordelt efter nogle kvoter, som de vil lave. Det er efter min mening meget dårligt øh, forslag. Man skal ikke tvangsforflytte flygtninge til lande, som ikke vil have dem, steder, hvor det ikke vil have dem. Der har vi først kommer i vores bog om, hvad nu er EU, der har vi foreslået, at man i stedet, i stedet for at bruge pisk, så bruger man gulderåd, sådan som man fra EU's budget betaler for udgifterne til at integrere de flygtninge, der kommer ind over landegrænserne. Og så fordeler man dem til dem, der gerne vil tage dem. Så melder man ind, vi vil gerne have fire flygtninger på, på Læsø for det er der, går gør de stor nytte, og det er jo det interessante ved flygtningeproblematikken, som er den store sag lige nu uh, på det topmøde, der kommer uh, snart. Uh, der er det at finde en uh, løsning på flygtningeproblemen. Det er ja, nok det, det allerstørste problem. Og uh, i Danmark, der er det, det pussy, at på øen Læsø ude for Frederikshavn, der har de en borgmester for Dansk Folkeparti. Han blev valgt ved sidste kommunalvalg, og han vil gerne have flere flygtninge. Hvorfor det? Fordi skolerne bliver affolket, børnehaven bliver affolket, brusen øen afvikles gradvist. Det sker i en masse af områder i EU, at områder bliver, bliver afviklet. Og de steder vil man da med stor fornøjelse komme med forslag til, hvordan man kan håndtere nogle flere flygtninge, hvis det er sådan, at EU-kassen så betaler for dem. Der har været stor konflikt omkring det spørgsmål mellem Polen og EU. Polen, EU vil tvinge Polen til at modtage et antal flygtninge, som de jo ingen omstændighed vil være. Meningsmålingerne viser ordentligt, at polakkerne hellere vil melde sig ud af EU end modtage muslimske flygtninge. Jamen jeg tror, hvis det bliver en frivillig sag, hvor EU betaler for udgifterne, så skal man bare se 2800 polske borgmestre stå i kø for at få deres del af, af kagen. Men så har man nogle en helt anden positiv stemning omkring øh, at tage flygtninge til sig. Og så bliver der også øh, projekter for, hvordan de så skal blive integreret i landene, så de ikke kommer til at lægge det byrde, som en stor del af den illegale indvandring øh, øh, gør i, I dag. Det er et af de store spørgsmål. Så er der et fælles militær. Det lægger Frankrig og Tyskland meget på sinde at få fælles militær kommandostruktur og fælles våbenproduktion. På det budget, der skal vedtages næste gang, der er der store udgifter til fælles forskning i militære projekter i militært isnæk. Så EU er ved at få en stærk militær dimension. Så er det udenrigspolitikken, som kommissionen vil lægge op. Det kommer i Junckers store tale på onsdag. Der vil der være en fælles udenrigspolitik vedtaget med flertalsafgørelse. det vil være hans hans uh, forslag til, til debatten. Det er den slags uh, spørgsmål, som statsministeren diskuterer på de der 13 særlige møder, og de afslutter så på topmøde i Sibiu, uh, den tysksprogede by i uh, Rumænien, fordi Rumænien uh, til næste uh, år uh, vil have formandskabet, altså i første halvår af 2019 vil Rumænien have formandskabet. Og der sker er der så et særligt uh, topmøde den 9. maj i Cipio uh, hvor statsministerne træder sammen dem der er statsminister på på det tidspunkt de træder sammen til et særligt topmøde og der skal de så konkludere de 13 særlige topmøder de har været igennem. Og der kommer der så en proces med at skrive traktaterne om tror jeg. Det er jeg ret sikker på. Det bliver vedtaget den uh, 9. maj, men uh, indholdet i traktaterne det bliver kun skateret. Der bliver ikke lavet endelige traktattekster den 9. maj. Det tror jeg ikke på. Men der vil blive sat en proces i gang med henblik på at lave en ø, ny traktat efter den Lissabon-traktat, som man satte i kraft fra, fra 2009. Men nøjagtigt det samme indhold, som var i det forfatningsudkast, som ø, blev forkastet ved folkeafstemninger i Frankrig og, og Holland i 2005. Der vedtog man det så alligevel, franskmændene og hollænderne havde stemt forkert. Og det så ud til, at det at vi alle andre borgere i alle andre lande er formentlig også. Så derfor afskaffede man lige alle folkeafstemninger, undtagen en ind i Irland. Og så fik man den samme tekst vedtaget på en anden måde. Og det er jo misæren årsagen til, at britterne vil ud af EU. Der ligger i hvert fald kimen til, at de vil ud af EU. Og der var det nok smart at sætte nogle folk til at lave en forfatning eller en ny traktat for EU, hvor borgerne var inddraget i vedtagelsen af den og sagde god for den, sådan som man fik nogle regler, som man synes var gode, i stedet for at skulle pådruge nogle regler, som man synes er dårlige. Så spørger Mikkel, nej, han har spurgt, så er det en sms. Tror du, vi får en federal EU-stat? Ja, jeg tror, at Frankrig og Tyskland og andre af de federalistiske kræfter vil etablere en fælles øh, EU-stat. Det er deres ønske. Og retningen har været fuldstændig klar mod en federation, lige siden vi kom ind i EU. Det blev skjult dengang i 1972. Der var der faktisk en tekst parat om, at EU skulle omdannes, eller EF, som det hed dengang, skulle omdannes til en union. Den tekst blev holdt hemmelig for de danske vælgere, så vi stemte om, at det skulle være et fælles marked, og danskerne er stærke tilhængere af et fælles økonomisk marked, men har altid været skeptiske over for en politisk union. Så jeg tror, at resultatet ender med at blive, at øh, kernelandene, de laver en, en stat, de laver en federation, de laver et meget tæt samarbejde på mange områder, mange flere også end i, end i dag. Og så bliver der et løsere samarbejde med dem, der ikke kan være med i det. Danmark er jo en del af en sådan løsere proces. Vi har vores fire øh, undtagelser og deltager ikke fuldt ud i hele samarbejdet. Det skulle man organisere noget bedre for nogle flere. Sådan så alle var med i i noget i EU, men ikke alle var med i alt. Det tror jeg er den eneste måde at håndtere de konflikter på, det er i EU i dag. Og I kan jo huske flygtningene. En million, som fru Merkel blev velkommen på landevejene. Og den krise, det gav anledning til. Og I kan huske myndunionen, da Grækenland blev sat under administration. Tænk sig, man sætter et land under økonomisk administration. Men Troika er ikke valgte embedsmænd, som skal styre et land, i stedet for at det er de folkevalgte, der skal gøre det. Så jeg må sige, at de folkevalgte i Grækenland havde, havde misbrugt deres mandat og brugt for mange penge og havde for mange penge i skattely, og havde ikke opkrævet skatter i Grækenland. Jeg forsvarer ikke det, de har gjort. Men at lade Grækenland sætte under administration af en Troika i EU, det er altså ikke... En holdbar måde at løse problemer på. Der er man nødt til at finde frem til nogle spilleregler, som uh, folk kan leve med, og vil leve med, er parat til at leve med, og måske lige fra nogen, som vi kunne være glade for. Det håber jeg. Så spørger Mikkel, er der, muligh Så spørger Mikkel, er der mulighed for, at Danmark kan røve ud af EU? Der er mulighed for i dag at melde sig ud af EU. Det står i artikel 50. I traktaten, det er mig selv, der har skrevet den del af traktaten. Før var der ikke mulighed for at melde sig ud af ja, EU. Den bestemmelse fik jeg ind. Første gang var i 80'erne, da vi sad og arbejdede med udkast. Anden gang, det var, da, da vi fik forfatningsudkastet der i 2002-2004. Der var der et forfatningskonvent, som arbejdede med den nye forfatningstekst, og det var en af de ting, jeg fik ind, at der kom en udmeldelsesparagraf, som man kunne melde sig ud. Så alle kan altså melde sig ud i dag. Men hvem afgør det? Det afgør vælgerne i Danmark. Nu er det et flertal i Folketinget, sådan har det været hele tiden, men nu har man altså lov til det. Hvis et flertal i Folketinget vil ud af EU, så kan de melde sig ud i morgen tidlig. Men det er altså et flertal i Folketinget, der afgør det. Og jeg har aldrig hørt folketingsmedlemmer, når det kommer til stykket, som gerne vil, være ud af EU. Det er noget, man, man siger lidt, privat og siger lidt i men der har aldrig været forslag i Folketinget til, at man skal vælge Danmark ud af EU. Jeg tror ikke, der kommer det. Jeg var jo valgt for folkebevægelsen mod EU i de første år, og så lavede vi Junibevægelsen, som var kritisk, ligesom folkebevægelsen, men også konstruktiv. Vi arbejder med i at forbedre de lov, der var i EU. Og det tror jeg er realistisk, er den eneste vej frem. Alternativt til EU er, som en af spørgerne spurgte om alternativet er et bedre EU, og det håber jeg, vi får. Ved at folk møder op til valget den 26. maj næste år og stemmer på de kandidater, som man gerne vil have til at repræsentere sig uh, i Europaparlamentet. Jeg er på, er på vej med en bog, som dokumenterer, hvordan medlemmer kan få stor indflydelse i Europaparlamentet. Jeg håber, at du møder frem og stemmer på en, som står der nær eller en vis synspunkter, du har følt repræsenteret af i Europaparlamentet. For selvom der ikke står så meget i aviserne om, hvad det er, der vedtages i EU, hvad det er, der vedtages på de lukkede møder, når lovene bliver, bliver til, så kommer de til at betyde meget, også for din dagligdag. Så vær med til at sikre dig indflydelse på, hvordan fremtidens EU skal se ud. Det var spørg direkte, fra DK4, og jeg håber, du også vil stille spørgsmål til de kommende deltagere i disse debatprogrammer. Jeg synes, det har været hyggeligt at få alle de spørgsmål. Jeg takker meget for dem alle. Det var meget begavede spørgsmål, som viser, at det, at vi har haft folkeafstemninger i Danmark, mange af dem, otte, alt i alt, det betyder, at danskere ved meget mere om EU end man gør i andre lande, hvor de ikke har haft folkeafstemninger. Danskerne ved meget om EU. Danskerne ved også meget mere om EU, end mange, der er valgt til at udføre uh, deres uh, embed. Danskere er godt orienteret, og jeg tror, det skyldes vores folkeafstemninger. Så lad os få nogle flere af dem. Tak for i aften.